siger bare, at det er meget risiko, du holder det her mist fra startplanen nu, når djævlen kommer frem. Jeg kan ikke se den. Juhu! Den skulle flyve. Og du hvad? Jeg stod der. Hvad har jeg af lys, jeg kan sætte på den? Hvis nu den bliver lettere. Ja, det letter selvfølgelig ikke. Det kan den jo ikke. Mand, der var nogen, der stjal med signalet. Jeg kunne ikke styre den, mand. Det var månen. Det tog den altså ikke så lang tid tilbage at lægge den her strækning.
læste nemlig, at den ville lave 3700 gram thrust. Og så tænkte jeg bare, 3700 gram thrust. Og motoren allerede i hvert fald. Den er også blevet lidt kortere end 19. Og alt det. Og jeg prøver lige at mærke det hul der. Jeg skal lige strømme på den. Det er altså dybt. Er der så færdigt? Chok, mand. Det er der, hvor jeg har forventet. Ja. Okay, med det gok der, så er den eddermed meget flere at gå på vejen. Og se ledningerne. Ja. Giden er været varm. Sådan så det ikke ud før? Ja, det er helt sandt. Er du så vand? Er du sindssyg, mand? Jeg tror, en ledning af speedcontrolleren. Ja. Nå, jeg håber, den her den ikke har taget skade. Det skal jeg bare lige have varm lige, mand. Ja, så er den der flyveklang, ikke? Det kan jeg ikke tage mig ned nu. Det er da bare... Jamen, det er da meget godt klaret, fordi... Det er da... Det er da sindssygt dygt, det er. Jeg er sindssygt til dyb, mand. Så færdig. Så er den godt. Jamen, jeg synes også, den blev meget hurtigt lille. Ja. Men altså, sådan så den også starter akkreditionen. Ja. Når du var i luften, så fortsætter den jo. Det er jo det. Og den gjorde det sgu da meget godt. Altså, du ud over, at man så ikke kunne se. Ja, det var så, altså... Jamen, lad mig sige på den måde. Jeg havde givet den fuld saveudslag. Det havde jeg altså slået ned på 50%, ja. Men i og med at, så tænkte jeg, at han skal have noget mere, så den kan komme op. Ja. Det skulle han nok ikke have gjort. Nej. Han skulle nok have kommet op. Ja. Og så skulle det så have været lyst, eller skulle have været lys på den. Så tror jeg faktisk godt, så havde jeg fået den rundt, og så havde den kommet retur. Ja. Jamen, må man jo give ham dernede i hoppeflyet der. Han tager godt nok, at den kunne flyve. Det er godt nok ikke med den der... Phantom-motor, men den har jeg jo samlet nu, så den kan jeg jo lige gå ind og sætte på, så ja. Du kan jo godt se, den skal bare lige have en ny næse, ikke? Jo. Jamen altså, den skal jo bare lige spejle noget, så er den klar igen. Den er jo ikke engang knækket i karbonen hernede, mand. Det er det, ja. Du tog ledninger til det, ikke? Jo. Og jeg... Ej, jeg sidder motoren omvendt på, mand. For 11. Det var det eneste, jeg ikke har taget mål til. Ja. Det kan du så lave en med næb. Den har fået næb her. Ja. Så prøv at fortsætte med den af den hård næse, så er den bare gået. Fuck. Og jeg tror faktisk, den var rimelig hård. Ja. Det er også de der... Altså, nu vil sige på den måde. Jeg har jo overgjort det, fordi... Ja. Og alligevel så knækker den, ikke? Det er, hvor den er svag. Ja. Jeg vidste jo godt, at den ville være svag der. Ja. Men den fløj. Ja. Super. Og hvis ellers elektronikken der ikke er bolet af og alt det der, så vil den vende tilbage i ny form. Ja. Eller samme form.
flyve, så ind på vingen. Det der, det havde med mig en fed ting. Ja. Det har meget at sige. Ej, nej! Nej! Tilbage! Hvad? Hjulene! Nå, jamen, jeg havde... Nå, jeg så kun et. Ej, mand! Det er sindssygt, mand! Det var det! Nå. Nej, det må være tab. Se, jeg så kun et, der var faldet af. Så måske falde lidt af herhen i jorden. Det er måske derfor, den fløj så unden. Jeg var ubalance i den. Juhu! Altså, det her, det er jo sådan noget, det gør jo ikke noget, for det havde jeg jo forventet. Ja. Det skulle den jo gøre, det her. Ja. Jeg kan godt kræfte den, den har sgu smidt i hjul der. Ja. Ja, ja, men vi sætter en afspærring op, så der ikke nogen kan komme ind på området der, fordi der skal lige kristine der udse det. For de havde jo bare fået de der selvborende skruer op igennem, ja, okay. og de sad løst allerede, så, men jeg tænkte, jeg gider ikke gøre noget ved det. Ja, men det er klart, når man pumper derhen. Lige nøjagtigt. Ja, faktisk så havde jeg overvejet jeg om at lave det sådan, så de røg af. Fordi det var 100 gram, jeg knaldede på, ikke? Ja. Sådan ungefær. Så er det da også meget godt, så må den jo have haft. Men det har du, og de sad jo helt herude, jo. Ja. Og jeg satte dem så.